Nu kommer Langt fra Las Vegas. Det er Jumpstart. Godmorgen. Her er nyhederne. Den populære danske rocksanger Thomas Helmig udsendte i går en pressemeddelelse med det triste budskab, at han har mistet troen på kærligheden. Det gør, at Thomas Helmig i fremtiden ikke længere vil synge et eneste ord om kærlighed. Jeg vil nu kun synge om had og fordærv, udtaler Thomas Helmig i vredt. Ja, trist. Thomas Helmig er jo et gæst hos Kasper om lidt i dette sidste show inden sommerferien. Og så er en strus ved navn Janet blevet kåret som årets by ved en computerfejl. To your eyes.